Tantra dag 24 ud af 100 dag, så er det motion i skoven, ved vandet, ved søen. Det er altså at kigge på planter, det er at kigge på dyr, hvis der ellers var nogen, jeg har set en et æren, der løber over vejen. Det er at være glad for alt det, der er. I morgen, vanen tro, så er der god tantra morgen. Få løftet energien til hele ugen. Og du er så hjertelig velkommen. Du sender blot i privatbesked, og så får du et link. For tantra handler om at forbinde. Tantra handler om at få nye relationer. Tantra handler om at give slip. Tantra handler i den grad om at så leve livet, fordi det er her lige nu.